Og nu er flere, der har fået smag for tingene her. Han er da helt vildt. Nu er han da også blevet helt vildt, ham. Toren der. Hernede nu. Så, nu er den der. Nå, nu går jeg Chanel til den. Hun skulle lige lære det. Så. Det er jo helt vildt. Ej, hvor morsomt. Før du slægte derinde. Ja, nu ligger hun oven i det. Hvad er det? Nå, men det er græsen som dig, tror jeg. Ja. Det er den, der bare gør et rent bord.